Hej og velkommen til den her video. I dag vil jeg vise, hvor meget jeg har investeret i aktier som 16-årig, og hvordan jeg har sparet de her penge op til at investere dem. Og egentlig hovedårsagen til at jeg begyndte at investere allerede som 16-årig, det var fordi, at jeg havde nogle forskellige jobs, siden jeg var 13 år, og tjente lidt penge. Man tjener jo selvfølgelig ikke så meget ved for eksempel at gøre rent og så videre. Og så spurgte jeg egentlig min far, hvordan kan jeg måske investere de her penge, eller tjene nogle flere penge over noget tid. Og så introducerede han mig til det her med investering. Som vi kan se her, så begyndte jeg faktisk allerede som 15-årig at investere, eller min far gjorde, fordi man skal jo være 18 for ligesom at investere selv, men man kan få sine forældre til at gøre det. Så det var i 2020, i dag er jeg 18 år, og der blev købt Danske Bank aktier for 12.485 kroner, og i dag er der et urealiseret afkast på 19.071 kroner. Og det vil sige, at hvis jeg sælger dem i dag, så vil jeg have tjent 19.071 kroner før skat. Og vi kan også se heroppe, så har der været nogle forskellige udbytter. Man får også penge hvert år af at bare have aktien, og derudover så er den steget, jeg tror det er omkring 137% indtil videre. Den anden aktie jeg købte, det var FL Smith, og den er blevet solgt for længe siden. Jeg tror det var i 2021 den blev solgt, og der tjente jeg 3.000 kroner før skat. Og den tredje aktie, det var Almindelig Brand. Jeg tror der blev investeret omkring 8-9.000 i den, så den steg også en del, og med et realiseret afkast på 4.000 kroner. Men det skal også lige siges, at det er jo slet ikke mig, der har gjort en stor indsats for ligesom at tjene penge på det her. Jeg har bare været virkelig heldig, at min far han havde rimelig meget styr på aktier, og generelt er markedet gået ret meget op, også under coronakrisen, hvor markedet ligesom faldt en hel del. Og derfor er jeg jo ikke super klog omkring investering. Det er også derfor, jeg har lavet den her kanal, fordi jeg vil gerne ligesom følge min udvikling også med investering. Men jeg har været virkelig heldig at have en far, som har været dygtig til det, og har fået tjent nogle penge til mig. Men jeg har altså også været rigtig nysgerrig på det, og spurgt ind til alle mulige, hvilke strategier han kigger på, og har lyttet til en masse podcasts og så videre, og det er egentlig det, jeg vil prøve at fortælle om. Herinde på den her danske bankkonto er der siden han blev købt lidt op i Nordea, som er kun op med omkring 1.000 kroner, og så er der også H. Lundbæk, som er nede omkring, der står her 454 kroner, men der er så også kun investeret 3.700 kroner. Så som 16-årig, så har jeg altså i alt investeret for omkring 30.000 kroner, og de penge, dem er jo som sagt kommet til ved bare at arbejde og bare en del op. Men kigger vi her, siden jeg er blevet 18, så har jeg altså investeret omkring 123.000 i aktier. Og man kan se her på over 5 år, eller det er faktisk max det her, der er den op med 3.558 kroner, som jo ikke er særlig meget, siden jeg er blevet 18. Og jeg har nu været i gang i cirka et halvt år med at investere helt selv, og vi kan se, at vi startede her, og er kun op med de her 2%, som vi fortalte om før. Men faktisk er det meste af det her halve år faktisk stået rigtig skidt til. Vi kan se, at vi har været helt hernede på minus, 5,7%. Men nu så er det så gået en del op igen. Men jeg tænker ikke så meget over, hvad der sker dag til dag, måned til måned. Det er mere en langsigtet investering, altså år til år. Selvom jeg synes også, det kan være virkelig kedeligt at skulle vente flere år på noget, det stiger. Men på den anden side, så vil jeg hellere være mere på den sikre side, i stedet for at sidde og for eksempel daytrade hele tiden, som jeg også har prøvet. Og som vi kan se inde på den her konti, der har jeg kun enkelt aktier, og jeg har faktisk kun én fond af alle. Og det er fordi, jeg synes, det er sjovere bare at følge et selskab. Og der er selvfølgelig også en højere risiko, men man kan selvfølgelig også få en højere gevinst, fordi tit så er fonde historisk set, de er de jo med cirka de her 8% om året, men der er for eksempel aktier, hvor at det er lidt sjovere at se, fordi at de kan ligesom stige og falde meget mere, fordi man kun sigter efter et selskab, og ligesom ikke efter bred sektor eller bare hele verden generelt. Men vi kan se hernede, så er der jo også Bayer AG. Det går jo ikke super godt nede med 7.725 kroner, og det er jo det, der kan ske, hvis man fokuserer på et selskab. Det kan selvfølgelig også godt ske, hvis man køber en ETF eller en anden fond, men risikoen er så meget lavere. Det var alt, jeg havde for denne gang. Mange tak, fordi du så med.